Jamen, kære Sankt Anne, kære lærere, kære elever, kære ledelse. Vi skal meget snart samles for at fejre, at vi er kommet igennem de her 3 år. Og vi har nogle ord, vi gerne vil give videre til jer. Min beslutning om at holde den her tale, den var ærligt talt ret uovervejet. Jeg var lige vågnet i et varmt telt efter en klassetur, der ligesom de fleste andre endte med et godt antal øller indbords og en alt for kort nattesøvn. På min telefon kunne jeg se, at min klasselærer havde sendt en besked ud for at spørge, om der var nogen i klassen, der var interesseret i at holde en tale til divisionen. Så skrev jeg, at jeg vil gerne holde en tale, og så glemte jeg alt om det i de næste 10 timer. Den aften, da det gik op for mig, at jeg havde meldt mig, der begyndte jeg så for alvor at overveje, hvad det var, jeg måske skulle sige, hvis jeg blev valgt. Og det viste sig faktisk at være ret nemt. Man går ikke fra en skole som Sankt Annæ uden et par tanker og overvejelser. Tanker om et gymnasieliv, der er ved at blive til fortid. Tanker om de 3 år, vi har været igennem. De minder, de indeholder. De venskaber, vi har gjort os. De forbilleder, vi har mødt. Inspirationer, vi har fået. Og ting, vi har lært. Gymnasiet handler om at lære. Det forstår jeg for alvor nu. Og det går langt dybere end blot den undervisning, vi får. Og det hav af viden, vi får overleveret af vores lærere. Vi lærer selvfølgelig om værker, historier, modeller, love, regler, begreber. Ikke mindst, hvordan vi skal forholde os til alle de ting. At vi skal være, kritiske og stille spørgsmål til alt. Men vi lærer ikke mindst også om ting, der ikke kan sættes ord på. Mennesker, relationer, forhold, uskrevne sociale regler, iboende menneskelige træk, som vi måske ikke tænker over, men som indprinter sig i vores bevidsthed, bare fordi vi tilbringer så meget tid sammen med de hundredvis af unge mennesker, som vi går i skole med. Nogle af os lærer kærlighed at kende på en helt ny måde. Nogle af os lærer om sorg og tab, eller lykke, vi aldrig før har kendt til. Og mange af os lærer lidt om det hele. Intet gymnasieliv er ens. Hvert individ går igennem det med distinkte og afvigende oplevelser. Vi skaber vores egne planer, drømme og forventninger om fremtiden, alt efter hvilke mennesker vi tilbragte mest tid med, hvilke lærer vi blev undervist af, og hvilke fag vi besluttede os for at beskæftige os med allerede i starten af vores første år. Men hver af vores oplevelser i de her 3 år deler de her fælles træk. De åbner op for nye måder at opfatte virkeligheden. Jeg havde for nylig en samtale med nogle kammerater og en lærer om gymnasiet. Vi snakkede om, hvor meget en lærer kunne have indflydelse på de emner, man endte med at falde for og blive passioneret omkring. Hvordan en korrekt introduktion til et fag kan ende med at medføre en livsvarig passion og lidenskab. Og der var så en, der spurgte, hvordan i alverden man så kunne vide, hvad man på et individuelt plan egentlig synes bedst om. Og min lærers svar var simpelt, men så absolut sandt, at alt er interessant. Alle fag rummer den skønhed og dybde, der er nødvendig for at sætte gang i en lidenskab, hvis bare faget introduceres af en mentor, der selv går ind til faget med den lidenskab og brænder efter at dele. Og det, der gør os så pokkers heldige her på Sankt Annæ, det er, at vi med al sandsynlighed vil finde sådan en mentor. I de 3 år, vi går her, vil vi møde lærere, der brænder for alt fra kvantemekanik til jazzstykker, Shakespeare til Fibonacci. Mange af os finder vores passioner på den her skole, gennem lærere eller kammerater, eller oplevelser eller tilfældigheder. Gymnasiet handler om at lære. Det forstår jeg nu. Og jeg forstår også, at der også kan være tale om en anden form for læring. Som Lukas siger, så er Sankt Annæ Gymnasium kendetegnet ved deres dygtige lærere. Disse voksne mennesker formår at, de formår at give os lærerlyst ud over afleveringer, ved at smitte os med deres engagement, deres åbenhed og nysgerrighed. Min engelsklærer har ofte sagt til min klasse, husk at nævne sammenhængen mellem form og indhold. Så det vil jeg gøre. I visse dele af gymnasieoplevelsen ligger et stort fokus på form. Form presses ned over alt fra den korrekte måde at udforme en SRP, eller helt ned til, hvordan vi elever bør formulere os mundtligt i timerne. Men indimellem har vi elever mulighed for at flytte fokus fra form til indhold. For én ting har vi erfaret.
dygtige og nysgerrige og åbne lærere kendetegnes ved, at de lytter til unge og motiverede elever. Lærerne på SAC er åbne for, at unge forstyrrer talerækker og rækkefølger, så at alt ikke altid handler om læringsmål, formalia og business as usual. Der er vist intet behov for at ramse op, på hvilke måder verden ramler uden for skolens dør. Visse dage kan man tænke til sig selv, hvordan er det lige, at franske verber eller en biografisk læsning af H.C. Andersen kan hjælpe os. Men sådan nogle tanker kan igangsætte en anden form for læring. En mere virkelighedsnær og håndgribelig form for læring, der ofte kommer til udtryk uden for klasselokalet. Her lærer vi unge at udøve vores pligt, ret og privilegie som verdensborgere. Her kan vi udvikle vores kritiske sans, og her findes chancen for, at nyerhvervet viden og passion kan omdannes til fælles projekter og begivenheder. Det er vigtigt, at vi elever fortsætter med at tage plads og gøre plads til de emner og ting, som vi finder interessante, vigtige eller bare fede lige nu her. Vi har erfaret, at får vi ansvaret og friheden til at gøre netop det, så vokser vi med opgaven. Mine 3 år her på skolen har været en gave. Jeg har fået så meget mere, end jeg nogensinde havde regnet med. Og mit indtryk er, at det er situationen for de fleste her på skolen. Det er en helt unik institution, og jeg tror, dens grundlag er bygget på 2 ting. For det første, som vi har nævnt, er der lærerne. Vi kender nok godt situationen, vi har været i hvad der virker som uendelig mange gange, når man skal give elevfeedback til undervisningen. Og så får man sådan et spørgsmål om, hvad lærerne har gjort for at gøre undervisningen interessant. Og så er det, man generelt skriver sådan 3 af de samme ting, sådan at lærerne er engageret, ved meget og skaber god stemning. Og selvom vi ofte bare skriver det, fordi vi ikke kan komme på andet, så tror jeg, det er en ret god beskrivelse af vores lærere. De er skarpe i deres fag, de er engagerede i at undervise. Så tusind tak for alle de lærere, jeg har haft, og alle dem, jeg aldrig fik. Den anden ting er lidt mere abstrakt, men absolut også vigtig. Og det er stemningen her på skolen. Det viser sig i sammenholdet og humoren. Man mærker det over det hele. I klassen, i kantinen, til fester, til caféer, SAC-show, eksterne arrangementer. Hvor end SAC-elever samles, så følger en enorm god stemning. Der er udvalg til de tunge og de vigtige sager, som f.eks. Miljøudvalget, Elevrådet eller LGBTQ+. Og så er der udvalg, som er særlige kun for os. Mig bekendt er der i hvert fald ikke mange gymnasier, der kan bryste sig af at både have et rollespils, et fællessangs og et frokostklubsudvalg, for bare at nævne et par stykker. De grupper sammen med SAC-show er for mig at se en af hovedårsagerne til trivselen her på SAC. Her dannes der nye rum, hvor unge kan mødes på tværs af klasser, årgange, vennekredse. Her er det fuldkommen ligegyldigt, om du får 0-2 eller 10 i tysk, eller hvor højt det skriftlige fravær er. Du behøver virkelig ikke kunne skrive en perfekt akademisk opgave for at kunne ytre din mening om en digtsamling i bogklub, og du behøver ikke være en erfaren 3. gear for at starte en skoleavis. Det underforstået blandt os, at her i disse rum, så måles dine evner ikke med tal eller procenter. Her i disse rum er ens evner en velkommen ressource, uanset hvilken form de kommer i. Jeg tror, hvis man skulle beskrive stemningen på Sankt Anne, det har vi lige snakket om med 1 ord, så kunne det måske være solidaritet. Det er en form for solidaritet over for hinanden. Det er en forståelse og en kærlighed og rummelighed til vores kammerater. Men det er heller ikke mindst en solidaritet og en forståelse og en kærlighed over for os selv. Jeg håber, vi alle vil gå fra skolen med den solidaritet og kærlighed over for os selv, som ligesom er en forståelse for, at vi er intelligente og elskværdige individer. Det er en forståelse for, at første modul ikke kommer til at betyde, hvorvidt vi består eller ej. Det er en forståelse for, at næste aflevering måske er værd at springe over, hvis der er noget andet, der står i vejen. Og samtidig så er det en forståelse for, hvor vigtig vores undervisning er, hvor privilegeret vi er for at modtage den, og hvor meget vi i grunden gerne vil have den. Jeg tror, det er det, der gang på gang giver overgangen på Sankt Anne så gode resultater. Hvis man kan måle os på de tal, vi leverer i slutningen af 3. G, så er vi jo i særklasse.
Og det lykkedes for os at levere ikke på trods af den her solidaritet, men ved hjælp af det. Jeg håber inderligt, at vores lærere, vores ledelse og alle på skolen vil forstå og sætte pris på den her helt særlige egenskab, som vi udviser her på skolen. Vores fravær står ikke altid i vejen for hverken lykke, succes eller resultater, og det gør vores frihed og vores selvbestemmelse heller ikke. Vi elsker jo at gå på skolen. Det kan alle vel se. Men som vi har forsøgt at forklare, så indebærer det at gå på skolen så meget mere, end hvad der kan opgøres på et modulregnskab. Så vi vil bare sige tusind tak for de her 3 år, og vi glæder os til at følge hinanden, til at følge de næste årgange her på skolen. Og glædelig fejring.